Og altså, det ville passe meget bedre, hvis det var høj sol og helt vildt lyst, fordi det er altså årets længste dag i dag. Det er sommersolhverv, og så er det jo et Grønlands nationaldag. Og så er det dagen, som vi har glædet os til i redaktionen, nemlig hvor vi får Ivar Nielsen fra Banco på besøg. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Og en af grundene til, at vi har glædet os sådan er, fordi vi vil fortælle dig, at et af de mest sete klip overhovedet på Diablo Play, det er sidste gang, du var på besøg her i studiet. Ja. Jeg ved ikke, om du kan huske, der havde I jo Rasmus Klump-dragter med. Ja, det kan jeg godt huske. Og så kom jeg i tanke om, da jeg kørte over broen, vi skulle have haft en bankop-habit med til jer den gang, mand. Hvad er en bankop-habit? Jamen, det er jo sådan en kæledragt eller et par overtræksbukser og så et par gummistøvler. Så har I været net, så vil sige. Jamen, det, der altid fascinerer mig, når vi har dig på besøg, det er jo det her med, at i bankop, der er, i stedet for at sidde og vente på, der er nogen, der kommer og gør noget for jer, så gør I det bare selv. Det gør vi nemlig. Ja, det synes jeg er så fedt. Og her i weekenden, ja, der går det jo altså løs med, ja, ildsjælefodsporet og det nye Fredsbjerg. Ildsjælefodsporet, hvad er dog det? Jamen, ildsjælefodsporet, det er kommet til på sådan en lidt mærkelig måde. Naturstyrelsen og Langeland Kommune, de vil gerne lave en naturlig forbindelse fra Bagenkop Havn og så ud til Naturstyrelsens store område. Og på samme tidspunkt, der havde vi et lille projekt oppe i Bagenkophallen, som vi ikke lige kunne få i mål. Så vi kontaktede ikke i facilitet og lokaludvikling og spurgte, om de kunne hjælpe os. Og de siger så, jamen har I ikke andet by på en evager end det? Og det må vi, altså, så greb vi jo selvfølgelig chancen og bøde dem ned på en tur ned ved os. Ja. Og de fortalte så, at vi var utrolig gode til at sige ude i medierne, at vi var her, men når vi kom herned, så var vi lidt dårlige til at kommunikere alle de gode ting ud. Ja. Det var så starten på ildsjælefodsporet, men de her konsulenter fra DGI, de ville have, det skulle hedde Den Blå Rambla. Og der satte vi godt nok hælen af i, for det, så skulle vi bruge al tiden på at forklare, hvad en rambla var. Ja, det er sådan en godgrad i Barcelona, ikke? La Rambla. Lige nøjagtigt. Ja. Ja. Og vi har sådan ingen, vi har ingen H.C. Andersen nede ved os, eller nogen, vi har fremtrædende personer selvfølgelig, men de kommer ingen vegne, hvis nu ikke fællesskabet ved. Nej. Og så blev det hele selv fokusbrugt. Og det er jo meget passende for Bagenkop og Brød, fordi det er jo ikke sådan, så I, altså som jeg sagde, for I sidder og venter, der er masser af ildsjæl, som selv tager initiativet og får gjort noget. Ja, men altså jeg vil sige, nu er det snart generelt for Langeland, at ildsjælene bærer udviklingen Norge. Indtil vi, jeg tror, det er generet nogen ved at sige det sådan. Men jeg vil da også sige, at vi har det bedst med at være på forkant nede ved os, og så være foran med det hele. og i virkeligheden, jamen, så handler det jo bare om at se positivt på tingene. Ikke? Altså, det handler vel bare om, når nogen får en idé, ikke hver gang at sige, nej, det har vi prøvet før, nej, det kan ikke lade sig gøre, men at sige, det kunne da godt være. Jo, men jeg vil da opfordre folk, når de står ude af deres seng om morgenen, til at tænke, jeg fører sgu 3-0 i dag, så kan det gå helt galt. Den er her medgivet videre. Vi skal tale lidt mere om programmet, fordi det hele starter jo altså kl. 13, når borgmester Bjarne Nielsen klipper... det sagde jeg bare ikke. Klipper snoren kl. 13. Ej, det er en sidste fisker, det her. Det er forfærdeligt. Bedste morgenmusik, klokken blev 11 minutter over 9 sammen med Flowrider og Sia, her var Wild Ones. Jeg besøger her i studiet af Ivar Nielsen, der er en af ildsjælene på Langeland og i Bagenkop, hvor du altså har været med i masser af projekter. Og senest du altså ildsjælefodsporet og det nye Fredsbjerg. Og nu er det jo altså på lørdag, at det går løs. Hvor lang tid har I egentlig været i gang med det her projekt? Jamen, når vi klipper snoren, så er det 680 dage siden, at vi fik den første idé til ildsjælefodsporet. Ja. Og det er jo en kæmpe mundfuld. Det her slags projekter kan jo kun lade sig gøre, hvis alle byder ind, ikke? Jo, det er rigtigt. Og det, vi sådan er rigtig gode til snart, det er, at det ikke er de samme folk, der skal være med ind i de forskellige faser. Nej, fordi det ser man jo ofte. Altså, i mange foreninger, der er det de samme 15%, der altid løfter. Det er det. Der er selvfølgelig altid nogen, der skal stå og snakke med dig en gang imellem og sådan ting. Og de andre, men vi er gode til, at få de rigtige folk ind på de rigtige tidspunkter. Vi er gode til at udnytte forskelligheden.
Og det her, det er jo altså en invitation, også til alle, der ikke er for Langeland, altså om at tage familien med til Bagenkop. Det er lørdag, der er en dag med bevægelse og fest. Og det hele starter jo altså kl. 13 med borgmesteren, der klipper snoren. Ja, lige nøjagtigt. Og jamen det, han klipper snoren til ildsjælefodsporet, og så går det i gang. Og jeg ved, så skal I på sådan en ildsjælewalk, kan man det, ikke? Vi kalder den en ildsjælewalk, for det vi har jo sådan tre små projekter, der skal indvise den dag. Og når vi er klar det klokken 13, så går vi over til Frisbjerg, som vi kalder vores egen skov. Ja, for der er en sjov historie med Frisbjerg, ikke? Jo, altså Frisbjerg, det er en skovklædt hattebakke, som blev skænket til bagenkopperne i 1920 af greve Alfred Lauri. Og derfor har der altid været bagenkoppernes skov. Kommunen har så overtaget vedligeholdelsen og driften af den. Og der mener vi selvfølgelig, at de ikke har prioriteret den ordentligt. Ja. Men de har gjort et godt stykke arbejde nu her for at få den omdannet og klargjort til, at vi igen kan kalde det vores uflugtsmål. Ja, for I står der er sådan en lille oase lige midt i, hvor Frisbjerget er, men resten det er Skov Naturstyrelsen, ikke? Jo, selve hatbakken Frisbjerg, ja. Det er Langeland Kommunes, men alt udenom Frisbjerg, det er Naturstyrelsens. Så de har ikke tuget selv den til Naturstyrelsen. Jeg forstår mig godt, at I blev gale, var I? Ja. Jo, selvfølgelig. men noget af det, som ja. Jeg synes er rigtig, rigtig spændende, det er, at I jo altså, tager naturen i brug, men altså, ikke bare til at kigge på, men til at bruge. Og en af de ting, der er, det er jeres projekt, juniorprojektudvikler Katrine Vinding, der har lavet sådan en skovfitness. Ja, altså hun... Hun kom med et lille projekt til os, at hun godt kunne tænke sig noget fitness og forskellige ting ud i naturen. Og der har vi så hjulpet hende med at få sat det lidt på skænder, men hun har også skaffet nogle miler til det selv, og fra det kun var fitnessredskaber af træ, så er det blevet sådan en lille oase med, hvor Naturstyrelsen faktisk har lavet en lille kunstig sø nede ved det, og det som er fældet op på Frisbjerg af træ og forskellige ting, det er brugt til bord og bænk og forskellige ting. Så det er... Jeg tror ikke, vi kalder det skovfitness Frisbjerg Oasen. Lige nøjagtigt, ja. Ja. Det bliver altså spændende. Men så står den på hygge derefter, ikke? Og vi har forsøgt at lave program, hvor hele generationen den kommer i bevægelse. Ja. Og vi starter med de mindste. Vi starter med de allermindste, ja. Vi har Børneulykkesfonden og Egmont. De har valgt, at de vil lave en centimetermaraton nede ved os. Jeg har hørt det før. Hvad er det, en centimetermaraton er? Jamen, centimetermaraton, det er jo 432 meter, eller 20 meter, hvor børnene så de spurgte os det. Ja. Sammen med Rasmus Klump, faktisk. Den ægte Rasmus Klump. Ja. Og så får man så medalje, og man kan blive fotograferet sammen med Rasmus Klump, og man får simpelthen en løbspose med alt muligt ting og sager for Rasmus Klump. Ja. Og det er altså Egmont, som jo er forlaget, der udgiver Rasmus Klump, der er med i det. Ja, det er det. Ja. Og det er klokken 14, og jeg skal sige, der er altså lidt betaling, og det er jo fordi, at de samler ind til Børneulykkesfonden. Det er lige nøjagtigt, ja. Det koster 100 kroner at deltage. Man får sådan en hel masse oplevelser for det, og så støtter man Børneulykkesfonden ved at deltage. Mm. Og så er der jo altså kl. 15.30 åbent hus i Langeland Jump and Move. Der er gratis adgang for alle? Der er gratis adgang, ja. Vi har valgt, at det skal være gratis i dag, så alle kan få en oplevelse. Eller på lørdag, så alle kan få en oplevelse. Og det er jo Langeland Jump and Move, det er vores mobile lejland, som vi sætter op en gang imellem. Og så er der mad, så når man har hoppet og rundt i og er ved at blive træt af det, der er jump food, fællesspisning i Bagenkophallen. Jamen altså, det der med fællesspisning og mad, det er jo faktisk grundlaget for hele succesen nede i Bagenkop. Altså, vi skal have lidt i maven for at have det godt. Jump food, det er, et alternativ til den traditionelle halvmad normalt. Så vores halvbestyrepar, de har faktisk lavet en hel buffet. Så i stedet for fast food, så er det junk food, eller hvad? Lige nøjagtigt. Ej, altså, det er et projekt, der har kørt i DGI, må jeg så lige medgive, men vi har udviklet lidt på det, eller halvbestyren har udviklet lidt på det. Og så jeg mener, at man skal unødt chancen, og så prøve at smage junk food. Og det er jo priser, hvor alle kan være med. Voksne 50 kroner og børn 35. Ja. Yeah. Det er det. Ja. Men jeg skal lige sige, I vil gerne bede om, at man melder sig til, hvis man gerne vil... Altså, man skal melde sig til både til centimetermaraton og til junk food fællesspisning. Ja, ellers er der ikke nogen mulighed for ligesom at planlægge det. Nej, det er det ikke. Nå. Det er jo altså her på lørdag. Vi glæder os sindssygt meget. Det er ildsjælefodsporet og det nye Frisbjerg. Og hvis man nu sidder og tænker, er det umagen værd at køre til Bagenkop for det? Jamen, det er det. Det er bare umagen. Det er simpelthen... Det er porten til det sydfynske yderhav, og det er oasen på Sydfyn. Og ved I hvad? Jeg lover mig ved en af.
Sådan. Og så skal jeg lige her sige her til sidst, fordi der er jo dronningebesøg efter sommerferien på Langeland. Og i år er det jo Rudkøbing, regenten besøger, men må ikke også, hun kommer til Bangkok? Det håber vi da. Altså, vi håber, selvfølgelig har de jo vundet af kongeskibet lægget til i Rudkøbing Havn, men må ikke krone 1, den triller syg på. Det håber vi. Tak for besøget, og så held og lykke på lørdag. Og så kan jeg afsløre, at på grund af den lille fejl, jeg lavede tidligere klippet, vil det her nok blive et af de mest sete klip igen, når du er med. Man kan se det hele inde på diabloplay.dk, og så siger jeg ikke, hvad det var, jeg sagde, borgmesteren gjorde. Tak for besøget, Ivan. Selv tak.